Goddag alle sammen. Jeg vil i dag præsentere min isbjørnemodel, som er en model, jeg har udviklet til at hjælpe mig med struktur på min dagligdag. Og jeg er psykisk syg og lider af depressiv, det som i dag hedder bipolar. For at få en så god hverdag som overhovedet muligt, så har jeg som sagt udviklet isbjørnemodellen på baggrund af nogle simple Lego-klodser. Duplo-klodserne. Hver duplo-klods har en tekst, som betyder noget for mig, hvilken ting det er, jeg skal fokusere på i min dagligdag. Som sagt, så skal klodserne hjælpe mig i min hverdag, og derfor bruger jeg dem hver eneste dag derhjemme, og de ligger normalt i en bøtte, og jeg så tager dem op ud af de klodser, som jeg skal bruge den dag. Dem placerer jeg på komfuret. Det vil sige, nu har jeg en klods, der hedder indkøb og madlavning. Den lægger komfort. Den skal jeg arbejde med i dag. Jeg skal sørge for også huske at få støvsuget ovnen. Så nu har jeg også den klods. Jeg har sådan en pilleovn, der skal støvsuges hver tredje dag. Og så skal jeg huske at slå græs. Så jeg har faktisk tre klodser nu i spil, at jeg skal arbejde med i dag. Jeg ved selvfølgelig godt, at man kunne lige så nemt støve på et stykke papir. Men det betyder meget for mig, at jeg kigger altid på komfort. Og nu kan jeg se, at jeg har tre opgaver, jeg skal lave i dag. Og den første opgave, det er at finde ud af, hvad skal vi have at spise? Og hvad mangler jeg af råvarer for at kunne lave maden? Og når jeg så har været over og hentet lægen og er klar til madlavningen, jamen så tager jeg klodsen og lægger dem tilbage i bøtten, fordi nu er den jo udført. Så skal jeg pege næste ting, jeg skal lave. Så kigger på komfuret, jamen der ligger jo en her, jeg skal støvsuge pilleovnen. Så gør jeg det, og når det tager ikke fordi det tager lang tid, men det er stadigvæk en opgave, som der skal gøres, og pilleovnen vil ikke starte, hvis det er sådan, den ikke bliver støvsugt et par gange om. Nu har jeg så støvsugt ovnen, jeg kan klare som væk. Så kigger jeg igen på komfuret, der er flere ting, jeg skal lave. Jeg skal sørge med at slå græs i dag. Godt, så får jeg slået græs, og det er den største fornøjelse, når jeg kan gå hen og placere klodsen tilbage i bøtten, fordi nu er tingene udført. Så har jeg et par andre klodser også. Blandt andet har jeg en her, der hedder rengøring. Nu kan det fx være min tur til at få gjort toiletterne rene. Så lægger jeg klodsen, eller støvsuger, så lægger jeg klodsen på komfuret. Når man er maniodepressiv, så har man meget brug for hvile. Så derfor sover jeg til middag hver dag en time. Så det er den røde klods, det er afslapning. Den sidste klods, jeg har valgt at tage med, det er som sagt isbjørnen. Teksten på isbjørnen er min kone. Så jeg skal have fokus på min kone og sørge for, at hun bliver lidt forkælet en gang imellem. Selvfølgelig ikke overforkælet, men at jeg tager del i nogle af de ting, som hun gerne vil have. Og det kan være at tage med i biografen, eller teateret, eller ud til nogle venner. Som sagt, de ting her, det er nogle simple værktøjer, som man bare kan nemt bruge i et hvert hjem til at få en bedre hverdag. Fordi man som sagt har koncentrationsbesvær og hukommelsesbesvær, når man er maniodepressiv, så derfor så betyder klodserne, at man kan få udført ting. Tak fordi I kiggede med.